Jeg skal fortælle om billeder og indstillinger, som også er kendt som filmiske virkemidler. Og filmen har 3 grundelementer, som består af indstilling, scene og frekvens. Og indstillinger, de kaldes også for klip. Og indstilling er det stykke film, som man ser mellem 2 klip. Der forekommer en ny indstilling, hver gang der bliver klippet. Og indstillinger kan have forskellige længder. For eksempel når en scene har korte indstillinger, er der et højt klippetempo, som man kan se for eksempel i actionscener. Og de her indstillinger, de skaber en hektisk og dramatisk stemning. Og modsat, så kan en scene have lange indstillinger. Og så er der et lavt klippetempo. Det ser man for eksempel i scener, hvor tilskueren har brug for tid til at tænke og betragte det filmen viser. Og det skaber en rolig stemning. Og så er der scene. En scene består af en række indstillinger og indeholder en afgrænset handling. Så på den måde så foregår en scene på samme sted og springer ikke i tiden. Og en films hovedhandling består af scener. Så hvis der er skift i location eller tid, så begynder der en ny scene. Men dog så kan et sted godt bevæge sig, uden at scenen skifter. Så altså, hvis der for eksempel er en biljagt gennem en by, så er det stadig samme scene, fordi personen, som scenen handler om, bliver i bilen. Så skifter scenen først, når personen træder ud af bilen. Ja. Så er der sekvens, og en sekvens består af en række scener. Så det bliver altså til et længere afrundet handlingsforløb i en film. Og så ofte er der en start, midte og slutning i en sekvens. Man kan sammenligne en sekvens med et kapitel i en bog. En sekvens adskiller sig fra en scene, da der godt kan være spring i tid, sted og handling i en sekvens. Og der er som regel et overordnet tema eller en rød tråd i de her sekvenser, så man vil egentlig være i stand til at sætte en overskrift på hver sekvens. Og til de filmiske virkemidler. Billedbeskæringen, det er et udsnit af den filmede virkelighed. Størrelsen af udsnittet af virkeligheden det afhænger af afstanden mellem tilskueren og motivet. Og man deler billedbeskæring op i 6 grundlæggende beskæringer. Den første er supertotal, som man kan se her. Og det giver et overblik over en location, og billedet det viser, hvor filmen foregår, og hvor mange personer, der er til stede. Og så er der totalbilledet, dette billede, som giver et indtryk af omgivelserne. Man ser personerne i fuld figur, men man er også lidt tættere på dem, men man er i supertotal. Og så ser man flere detaljer, såsom tøj og kropsholdning. Og den halvtotale, der ser man som regel personerne fra knæene eller hofterne og opad. Man kan stadig se lidt af omgivelserne. Og den her beskæring, den er god til at vise bevægelser og action. Og en halvnær billedbeskæring, der ser man personerne fra brystkassen op. Som man kan se her. Man kommer til på personerne, og så kan man tydeligt se deres ansigter og reaktioner. Og den her billedbeskæring, den bliver oftest brugt til dialogscener. Så der er nærbillede her, hvor man ser personen eller en genstand, kan der være helt tæt på. Den beskæring, den bruger man ofte i scener med følelser i fokus, så man rigtig kan se deres ansigtsudtryk. Og så er der ultranær, hvor man kommer helt tæt på. Og det her ultranære billede, det viser en detalje, som for eksempel skal være en del af ansigt, som man kan se her, altså øjnene, eller en del af en genstand. Yep. Og så er der kameravinkler. Det bliver også kaldt synsvinkler. Og den her kameravinkel eller synsvinkel afgør, hvilket perspektiv man ser et billede fra. Ja, kameraet fungerer som vores øje, og så derfor er kameravinklen af stor betydning for vores oplevelse af det, som vi ser på filmen. Og der er 3 grundlæggende kameravinkler. Der er first perspektiv, som man ser her, hvor kameraet er placeret lavere end motivet, og så ser man op på motivet.
Og så er der fugleperspektiv, hvor kameraet er placeret højere end motivet, så man altså ser ned på motivet. Og så er der normal perspektiv, som man ser her. Der er kameraet placeret i samme højde som motivet, så vi ser lige på motivet. Og så til billedkomposition. Billedets komposition bliver bestemt af, hvordan billedets elementer er placeret. Så instruktører de komponerer billedet ud fra overvejelser om, hvad der er bedst formidler den historie, som de vil fortælle. Og billedkompositionen påvirker tilskuerens oplevelse af stemningen i en indstilling. Ja. Og så kan et billede være komponeret på en måde, så det virker harmonisk og i balance, så det er behageligt at se på. Og det kan man for eksempel se i det gyldne snit, som er dette. Der er et eksempel her. Ja, det bliver behageligt at se på, fordi det man kigger efter er placeret lidt til siden. Og så kan et billede også være komponeret på en måde, så det virker uharmonisk og ude af balance. Og det kan man se ved kælkede linjer, som er her. Og der virker, så når vi ser på det, så kan det give os en fornemmelse af ubehag, forvirring eller som om noget er galt. Og så kan billedkomposition bruges til at føre tilskuerens blik et bestemt sted hen i billedet. Og det kan man se her ved de skrå linjer. Så bliver blikket ført hen på ja, det de gerne vil have, man skal lægge mærke til noget særligt. Og så kan et billede være komponeret på en måde, så vi fornemmer dybde og perspektiv. Som man kan se her ved et centralt perspektiv, så er et billede med dybde som regel mere interessant at se på, end et billede, der virker fladt og uden dybde. Her er der meget dybde. Og så er der lys. Og lys er med til at påvirke vores oplevelse af en scene. Og det skaber en stemning, der underbygger handlingen, der udspiller sig. Og så opleves der en blød og en varm belysning i en idyllisk scene, som her. Og det kaldes en high-key belysning, hvor der er mere lyset, der man ser, det er blødt og varmt. Og så er der modsat det, der hedder low-key belysning, med dunkelt lys og skygger, som skaber en uhyggelig scene. Og ved low-key belysning, der er der hårdt og koldt lys. Og her så kan man også se, at det skaber både lidt spænding og intimitet. Og så klipning. At klippe, det betyder, at man redigerer en film. Så man altså sætter optagelserne sammen. Og et klip, det er, når en indstilling slutter, og en ny, der begynder. Og oftest er der usynlig klipning, der gør, at man bedre lever sig ind i filmen. Og der kan også være synlig klipning. Så oplever man tit en montage. En montagesekvens. Og så er der et eksempel her. Et eksempel fra Skadet. Hvor man oplever en etablerende montage, som præsenterer filmens location. Her er der nogle credits, og ja, så kommer der også en titel. Ja, det er synlig klipning. Ja, og så til det her klipning, så er der også et klippetempo. Men det fortalte jeg om i indstillingerne. Så kan man jo lytte til det igen, hvis man vil vide mere om det. Så er der lyd. Lyden den har en afgørende betydning for tilskuerens oplevelse af filmens stemning, sammenhæng og troværdighed. Og filmens lyd kan deles op i kategorierne tale, musik, reallyd og effektlyd.
Og der er altså et fint skema her, der fortæller lidt om det hele. Tale kan være replikker og dialoger fra personer. Asynkron lyd og asynkron lyd, som fortæller stemmen. Der er lidt forskellige godter. Men der er lige stort lidt.